Velkommen til Giardo Automobiler med endnu en ny lancering, nemlig den nye Toyota BZ4X. Selvom navnet er det samme, så er næsten alt opgraderet. Det betyder hurtigere ladetid, længere rækkevidde, flere kræfter og helt op til 1500 kg på krogen i den firehjulstrukne udgave. Den nye Toyota BZ4X kommer nu i to forskellige batteristørrelser. En med en rækkevidde på 440 km, og i det store batteri kan du få en rækkevidde helt op til 570 km. Det er nu også blevet lettere at oplade din BZ4X. I alle modeller kommer vi nu med en batteriforvarmer, der gør, at batteriet har det optimale temperatur, når du skal lade batteriet. Det betyder, at du oftere kan nå en ladehastighed på hele 150 kW. Udover den her, så kommer bilen selvfølgelig også med 10 år eller 1 million kilometer garanti på batteriet, samt Toyota Relax, som er en serviceaktiveret garanti op til bilens 10. år eller 185.000 km. Så lige om snart byder vi velkommen til den nye Toyota BZ4X, og du kan besøge os i vores 3 forhandlere i Livo, Helsingør og Nærum. Vi glæder os til at byde dig velkommen.